Hele den her snak om certificering og om miljømærker, den fylder også meget generelt på Building Green, kan vi godt mærke. Det kommer lige fra en debat, hvor vi har siddet sammen med blandt andet Forbrugerombudsmanden og diskuteret lige præcis det her om, jamen hvad er det, der kommer til at ske? Der kommer nogle ændringer i markedsføringsloven til næste år, men også bare, hvordan bliver reglerne håndhævet i dag. Svanemærket er et fint eksempel. Det er underbygget, at det lever op til nogle krav, som er fast defineret, og der er en tredje part, der har været inde og kigge på, at man lever op til dem, og så kan man sætte det mærke på. I modsætning til, hvis man selv har opfundet et lille miljømærke, jamen det må man faktisk ikke længere. Det er vigtigt, at der er nogle andre øjne på os, at vi kan bakke det op, og det ikke er en påstand, vi kommer med som virksomhed, som bare gerne vil ud og sælge noget, men at der rent faktisk er nogen, der har målt og vejet på det, og vi kan dokumentere, at de egenskaber, som produktet har, at det også er det, som vi leverer i den sidste ende. Lige så snart vi har et produkt, som har et svanemærke på, så er der en tryghed på den anden side af bordet lige pludselig, i og med, at det er et produkt, hvor man tager hensyn til klimaet, når man fremstiller det, og det er også et produkt, hvor det hus, som folk skal bo i bagefter, det bliver man ikke syg af at bo i. Vi fik en rigtig god nyhed i sidste uge, og det er, at vores Wood Natural XL, som er et af vores korkgulve, det fik svanemærket. Det er rigtig, rigtig vigtigt, fordi det er et gulv, som har nogle rigtig, rigtig gode egenskaber, blandt andet på klimasiden, men også på det miljø, det giver i huset. Man får en rigtig, rigtig god komfort. De egenskaber har ikke ændret sig, fordi vi har fået et svanemærke, men det bliver meget, meget nemmere for os at kommunikere det, så vi kan guide vores kunder i den rigtige retning i forhold til det valg, de skal træffe. Det er stadigvæk lidt et nicheprodukt. Det er ikke det, der sådan er bredt ude, sådan et korkgulv i de fleste byggerier. Vi har andre produkter, som også er svanemærket og som kan rigtig mange gode ting. Men min drøm er, at vi får bredden med, altså, så vi gør det muligt for vores kunder, for arkitekterne, for bygherrerne at vælge nogle produkter, som er enten svanemærke eller på den anden måde har en miljøprofil, der matcher op mod det. At få alle med på det vil være fantastisk.